Hej. I den her video har jeg tænkt jer at vise jer, hvordan jeg hækler en florasaglesmæk. Den er helt simpel og nem at gå til, og jeg skal nok vise jer trin for trin, hvad jeg gør. Til materialer bruger jeg 8-4 bomuldsgarn, cirka en halv nøgle, en hæftenål og en helt almindelig hækkelnål i størrelse 3 mm, eller det du får til at se pænt ud i dit arbejde. I kan også finde mig på Instagram, der hedder jeg Hyggelig Hækkel. Her deler jeg billeder af mine tidligere og mine fremtidige opskrifter, og så ellers bare de projekter, jeg lige er i gang med. Arbejdet, der skal laves nu her, det er lavet af primært stangmasker. Men udover det, så er det en rigtig god idé, hvis du kan finde ud af at lave en opslåning, og kan lave luftmaskekæder, lave fastmasker, kædemasker og stangmasker. Dem kommer vi til at samle i 2 forskellige slags buer. Det gør vi i en V-bue, som er en stangmaske, en luftmaske og endnu en stangmaske. En W-bue, som er 2 stangmasker, en luftmaske og 2 stangmasker. Og kanten består af muslingemasker, som er 7 stangmasker i den samme luftmaskebue. Og så består den af kædemasker i inderkanten. Og du kan bare producere løs af hagesmækker, og alle de rester du har liggende, de er helt fantastiske. Projektet startes med en lykke. Det laver jeg ved at dreje mit garn her. Gå igennem garnet og hente garn på den anden side. Det er også sådan her, jeg vil starte en magisk ring. Hvordan du foretrækker at starte dit arbejde kan være meget forskelligt, men det er sådan her, jeg vælger at starte min. Så går jeg igennem og henter garn på den anden side og trækker mit garn igennem. Det er min første luftmaske. Dem skal jeg have lavet 56 af. Når jeg har lavet 56 af dem, så ser mit arbejde sådan her ud. For at vende arbejdet, laver jeg en luftmaske til. Den kommer her. Sådan der. Og så en nummer 2 maske fra nålen, altså springer jeg den vendemaske over, jeg lige har lavet, går jeg ind og laver en fast maske. Sådan her. Dem laver jeg ved at gå ned i masken, hente garnet og trække det med ud. Dem laver jeg hele vejen ned af mit arbejde, indtil jeg når den sidste maske. For at vende arbejdet laver jeg en vendekæde af 3 luftmasker. Og det er fordi, nu skal vi i gang med at lave stangmasker. Jeg går ind i nummer 2 maske fra pinden, altså springer den første over og går ind i den næste. Jeg snor garnet rundt om nålen, går igennem masken, trækker garnet igennem de første 2 masker, og derefter de sidste 2. Så har jeg lavet en stangmaske. Så laver jeg en luftmaske og endnu en stangmaske i samme maske. Det her er det, jeg vil kalde en V-bue i resten af arbejdet. Nu laver jeg endnu en V-bue, men først så springer jeg maske nummer 1 over og går ned i maske nummer 2. Her laver jeg endnu en V-bue. Det laver jeg med en stangmaske, en luftmaske og endnu en stangmaske. Sådan her. De her V-buer vil jeg så fortsætte hele vejen ned ad arbejdet, indtil jeg når til den anden ende. Der er i alt 28 V-buer. Det ser sådan her ud. Så når jeg er nede for enden af arbejdet, laver jeg igen en vendekæde af 3 luftmasker. Nu skal vi til at lave W-masker. Der laver jeg i stedet for 1 stangmaske, 2 stangemasker. En luftmaske. Og yderligere 2 stangmasker. Sådan her. Og sådan her ser den så ud. Og det er en W-maske. Det er dem, arbejdet primært består af.
Dem laver jeg, ligesom med V-buerne, i alle V-buer hele vejen ned igennem arbejdet, så vi ender med at have 28 W-buer. For enden af min første W-bue-række skal jeg til at tage ind. Det gør jeg ved at lave kædemasker hen over den første W-bue. Der kan det nogle gange være nemt at gå ned i buen og lave en kædemaske, i stedet for at lave den i luftmasken. Det kommer man ikke til at kunne se til sidst alligevel. Det gør jeg hen over de første 4 W-buer. Sådan der. Når jeg så har sprunget de første 4 W-buer over, så laver jeg igen en vendekæde af 3 luftmasker. Og så går jeg ned i den næste W-bue og laver et nyt W. Med 2 stangmasker, en luftmaske og yderligere 2 stangmasker. Sådan her. Det fortsætter jeg hele vejen ned ad arbejdet, indtil der er 4 W-buer tilbage fra rækken før. Her. For at afslutte runden vil jeg så lave en stangemaske ned imellem den 5. og den 4. W-bue fra runden før. Gør jeg snor garnet rundt om, og så går jeg ned og henter garnet imellem den 4. og 5. W-bue fra runden før. For at vende arbejdet laver jeg en luftmaske, så vender jeg arbejdet, og så vil jeg springe de næste 2 luftmaskebuer over. Det gør jeg igen ved at lave kædemasker hen over stangmaskerne. Sådan her. Hen over de næste 2. Og endnu en gang går jeg ned imellem for at hente den i luftmaskebuen. Så laver jeg 3 luftmasker og går endnu en gang ned i luftmaskebuen. Sådan her. Og laver flere W'er. Det gør jeg hele vejen ned ad kæden, indtil der er 2 W-buer tilbage fra forrige runde. Og det er der her. Endnu en gang går jeg ned imellem den næste og den jeg lige har lavet og laver en stangmaske. Så vender jeg arbejdet, og nu kommer vi til gentagelsesrunden. Vi starter med at springe en W-bue over. Og så laver vi 3 luftmasker. Så går vi ned i den forrige, og så laver vi W-buer hele vejen ned fra enden af arbejdet. Her har vi så afsluttet den ligesom før med en stangmaske imellem. Den her runde skal nu gentages for at fortsætte indtagningerne. Det er også her man kan vælge at stoppe den, hvis det bare skal være til en pyntekrave. Og så kan man bare springe videre til kanten. Så nu ser den sådan her ud. Så har vi sprunget 4 over i den her række, 2 over i den her række, og 1 over i den næste række. Så fortsætter vi simpelthen arbejdet med at tage 1 ind hele vejen. Voila, nu ser den sådan her ud. Det var lidt editing magic. Nu har vi trukket 1 ind i hver runde i begge sider, og vi har 4 W-buer tilbage på arbejdet. Nu skal vi til at lave kanten, som jeg går rundt, laver en snor, tager inderkanten rundt, og så laver vi endnu en snor, og så laver vi muslinger til sidst i den sidste halvdel. Kanten er lavet af muslingemasker. Vi starter med 3 luftmasker, og så laver vi en musling i den første W-bue. Det gør vi ved at lave 7 stangmasker i samme bue. Sådan der, nu har vi lavet en musling. Og det er det kanten består af. Der er lige nogle tricks jeg vil vise jer, så nu arbejder jeg mig lige hen til første gang
vi har en skilning imellem 2 rækker. Der hvor vi har taget ind, der ser den lidt sjov ud. Det er simpelthen så nemt, at fordi mønstret er lidt hullet, så kan vi lave det rigtig pænt ved bare at gå ind her og hente i den forrige W-bue og egentlig springe hullet over. Så laver vi en musling der, og så passer det ind i mønstret og er faktisk blevet rigtig pænt nu. Det er sådan, vi laver hver gang der er et rækkeskift. Så springer vi hullet over og går ned i den næste W-bue her og laver en musling. Det gør vi hele vejen rundt, indtil vi når kanten. Nu er vi så nede ved kanten. Der laver vi en stangmaske ned i den forrige bue, vendemaske her, sådan der, og så har vi lavet en kant. For at komme op til inderkanten laver vi kædemasker. Det giver den også lige det sidste finish her. Jeg laver en i hver maske hele vejen ned. Hvis du hækler lidt strammere, kan det være, der skal lidt flere til. Og hvis du hækler lidt løsere, så tror jeg, det passer meget fint. Så når vi ned til hjørnet her, og vi skal lave vores første bindesnor. Det gør vi ved at lave en luftmaskekæde på 43 luftmasker. Synes du, det bliver for kort eller for langt, kan du altid justere den. Du springer 3 masker over, eller går ind i den tredje maske fra nålen, og laver en kædemaske. Når du så når ned for enden, så ser dit arbejde sådan her ud, sådan en dejlig afrundet kant. Så arbejder du dig færdigt ned ad snoren i kædemasker, og ned til arbejdet. Hele inderkanten består også af en kædemaske i hver maske fra opslåningskanten. Når du når ned til den anden ende, er der den her snor. Den kan jeg godt lide at hækle med, for at være sikker på, at jeg har hæftet den ordentligt. Du kan også have valgt at hæfte den til at starte med, eller hæfte den til at slutte med. Det her det er bare sådan, jeg godt kan lide at gøre det. Man kan ikke rigtig se det på det færdige arbejde, men selvfølgelig er det en præferencesag, om det er sådan her, man vælger at hæfte. Når du når ned for enden, gør vi det samme som sidst. Vi går ind i et tredje maske fra nålen, 1, 2, 3, og laver en kædemaske. Dem laver vi så hele arbejdet ned, sådan her. Og så laver vi kædemasker ned langs kanten her også. Og når vi når ned til hjørnet her, fanger vi lige kantmasken her. Og så laver vi en luftmaskekæde, som vi bruger til at vende med på 3 luftmasker. Så går vi ned i W-buen og laver en ny musling. Og så fortsætter vi ellers ind til der, hvor vi startede med at lave muslinger. På samme måde som på den anden side, hvor vi ligesom springer hullerne over, ved bare at gå videre til den næste W-bue. Så er vi heroppe og er færdige med arbejdet. Nu mangler vi bare lige den sidste kædemaske. Den henter vi ind i luftmaskekæden, vi brugte til at vende med til at starte med. Og voila, så er den færdig. Den er blevet rigtig fin. Jeg har brugt cirka en halv garnnøgle. Det gør det helt fantastisk til et raskeprojekt, og kan eventuelt være lavet af resterne fra et babytæppe eller et andet babyprojekt. Her har jeg lavet det samme mønster, bare med en 2 mm hæklenål for at gøre den lidt mere kompakt. Det kan være, hvordan du hækler, og lige dagen, hvad der falder der ind. Her har jeg lavet en pyntekrav, der stopper jeg på et tidspunkt, den nævner jeg også i videoen. Stopper 4 rækker før den anden, og den bliver så fin og så lille og lidt mere pynt end en savlesmæk. Men den er også rigtig fin, især til de helt små. Arbejdet kan selvfølgelig laves i mange forskellige farver og mønstre. Man kan også vælge at lave hver række i hver sin farve, for at komme af med lidt flere rester. Eller som før nævnt, så kan man også lave det til et helt sæt.
Det er en rigtig fin krave, og man kan rigtig hurtigt få lavet rigtig mange af dem. Jeg håber, du vil dele opskriften og dele billeder af det, du har lavet af opskriften. Det vil jeg rigtig gerne se på min Instagram med det her hashtag. Og så håber jeg ellers bare, at du har nydt det. Er der nogen som helst spørgsmål, så er min DM altid åben. I kan både skrive i kommentarfeltet og på Instagram. I må have en rigtig dejlig dag og rigtig god hæklelyst.